Okay, så 1, 2, 3. Hej, mal det pludselig var vejr. Silke fly og med bare tær. Det duer ikke, når jeg kommer ham op. Det duer ikke, når jeg kommer ham op. Hej, mal det pludselig var der. Silke fly og med bare tær. Men du er ikke, når jeg kommer ham op. Du er ikke, når jeg kommer ham op. Hej, Male, pludselig var der. Silke, flid og med bare tær. Og det duer ikke, når jeg kommer ham op. Det duer ikke. Okay. Hej. Nej, det duer ikke. Det duer ikke. Så lyt dog efter. Jeg siger det ikke, du er så fuck dog ikke. Jeg gider ikke at høre på det. Ej, mand. Det gider jeg ikke. Husk at like og subscribe. Vi ses.